Hej, jeg vil lave en Hamachi guide. Går vi ind på Google. Free download. Go. Accept. No thanks. Custom, og så klikker du de her 3 ting for. Dansk. Så vælger du, hvor du vil installere det hen. Og det er sådan set lige meget, hvor du installerer det på computeren, bare der er plads nok. Så. Kør. Sådan, så er vi inde på Hamachi. Så skal du trykke tænd på den her tænd-knap. Og så kalder du navnet, hvad du vil hedde på Hamachi, og der vil jeg anbefale dit eget navn. Så i mit tilfælde Dan Christiansen. Og så kommer den online testerforbindelse, og så trykker du tilslut til eksisterende netværk. Hamachi ID og password adgangskode spørger den så om, og den kan du se her.